I dag er der kofta på menuen. Det er Nermin Osman, der laver maden. Hun flygtede fra Saddam Husseins regime i 1985 på hesteryg over grænsen til Iran med sine små børn. I dag bor hun i Danmark med sin familie og deltager jævnligt i madaftener i Interkulturel Forening for Kvinder i Aarhus. Kofta spises i det meste af Mellemøsten, men i et utal af forskellige varianter. Denne variation af kofta er i en tomatsuppe. Til tomatsuppen svitses først løg. Så tilsættes snittede blade af sukkerroe og svitses lidt. Det hele overhældes med vand, til det er dækket og simrer til bladene er møre. Så tilsættes tomatpuré til suppen for farve og smag af tomat. Der smages til med salt og hvidløg. Imens forberedes runde kofta. Man former en rede af bulgur med fingrene. Det ser nemt ud, men det er det ikke. Så kommer man fyldet i og lukker grundigt, så fyldet ikke falder ud, mens de koges. Fyldet består af svitset løg, hakket oksekød, persille, halve kogte mandler, rosiner svitset i lidt olie og lidt karry. Når suppen koger, kommes de runde kofta i. De koges, indtil de kommer op til overfladen og tages op, så de ikke får for meget. Når alle koftaerne er kogt, er der spisetid.